Kasper tid, hvor blev du af? Plejer altid at kunne game på en junidag. Er det helt slut, kommer det tilbage? Kom tilbage. Jeg vil herhen, og det ved jeg, men i hvor mange ting skal jeg virkelig finde mig? Se vi game, men jeg gamer ikke mere, nej. Kom tilbage. Jeg vil gøre alt for mine piger. Jeg ved, at jeg har sagt det før, men undvær gaming, det gør mig alt så fucking skør. Nu har jeg fået en kone, og du ligner en million. Du har en drømmekrop, og vil have, at jeg skal følge trop. Så vi skal træne mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Det kan du ikke mene. Hvad med at blive lidt hjertenstene? Min Mario. Min Mario. Privattid, hvordan var det før? Du smiler skæld, prutter højt, tisser for åben dør. Du er 9, når jeg er ligeglad, så kom tættere. Du vil nusse, og du vil putte. Føler dig heldig, hopper, derfor jeg beslutter. Kan vide, om det aldrig vil slutte. Kom tættere. Vi har fået en alamus. Vi har stadig gerne nus. For I er mine kære to. Sammen med mine øjne for en mand. Og du ligner en million. Du altid brokker dig, når du besøger frem med mig. Både mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Så aldrig alene, for familie, den er vigtigst. Min krop og min krop og vi venter, hvornår kommer I hertil? Sikkerborg, det passer jo lige ind. Vores pige træt savner jo sin bedste ven. I ligner begge to i million nu som de yndligste mand og kone. I serverer en kaffekop ved siden og drik den op. Om det så er mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Kaffesnik snakke, lidt mere kaffesnik snakke. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag med nogle brætspil. Men det gør selvfølgelig gerne for jer.